et solbeskidt barndomsland. Med en postkort fra Bornholm og en tung roman af Bia Singerman. Der lå de brev, Line Jørgensen Voldum. Line Jørgensen Voldum, så smuk som din skræk. Så dine tanker med skorskrift og sirlig pind, skrevet liggende i sengen, men også ind fra himmelen. Kan vide hvor Line Jørgensen Voldum, Line Jørgensen Voldum, du har fundet de ord. Fjern og glemt provins, hvor den sidste mand er først. I en fjern og glemt provins, hvor en mand kan føle tørst. Har du fundet dig til Brandt, ham som du fyldt med tid, som for længst er forbi. Om der stadig sendes drømme med lykke og længsel i. Hvad mener du, Line Jørgensen Voldum, Line Jørgensen Voldum, hvor er du nu? Hvor en mand kan føle tørst. Har du fundet dig til Brandt, ham som du drømte om en gang? Det er sådan, at på den her tur, der har vi alle de andre steder, hvorfor skulle vi så ikke også her i aften, der har vi tilbudt publikum, at de kan komme med ud på en rejse. Er det noget, I kan gå ind for? Vi har, først og fremmest har vi muligheden for her på nuværende tidspunkt at vælge mellem to destinationer, det drejer sig om. På den ene side Singapore. Jeg sporer ikke den helt store interesse for Singapore. Så er der også muligheden for at komme en tur til Skanderborg. Det er Skanderborg, mine.